Nu vil jeg fortælle om vulkaner. Mange af Islands vulkanudbrud er sket i istiden, hvor vulkanerne kom til udbrud under det kilometer tykke lag af is. Island har bevirket, at lavaen lynhurtigt blev afkølet og størknet øjeblikkeligt. Så hele Island er af vulkanske oprindelse, og landet er et af de mest aktive vulkanske områder på jorden i dag. Alene inden for de seneste 2 årtier har der været omkring 30 udbrud. Island oplevede fra 1783 til 1784 det værste udbrud, da vulkanen Laki eksploderede og udsendte den største kendte lavamængde i verden på én gang. Da lavaen sprøjtede op, var den over 1000 grader varm. Det haglede med aske, og de store askemængder og svovlskyer skabte en katastrofe i landet, hvor 1/5 af befolkningen døde af følgevirkninger, og bestande af får og kvæg blev reduceret til en brøkdel på grund af ødelagte afgrøder, sult og mangelsygdomme. Udbruddet gav også koldt og dårligt vejr i Europa på grund af de kolossale mængder af aske og gasser, der kom op i atmosfæren. Ved vulkanudbrud kommer der nemlig svovlskyer. Store vulkanudbrud kan betyde, at temperaturen falder med x antal grad over hele jorden. Det kan betyde kølige sommer, dårligt vejr og misvækst. Et andet dramatisk udbrud skete på den islandske ø Heimaey, hvor vulkanen Helgafell kom i udbrud i januar 1973, ikke at have været aktiv i 6000 år. Den glødende lava sprøjtede 100 meter op i luften og strømmede ned ad bjergsiden mod øens by og havn. Indbyggerne blev evakueret, også på gammelt god dansk, skadet, og store dele af byen blev begravet i aske. En vulkanolog fik den desperate idé at ville redde byen og den vigtige havn med ved at sprøjte masser af iskold havvand på den glødende lava for at få den til at størkne og dermed få standset den strømmende lavamasse. Det lykkedes for første gang i historien. Men vulkaner er andet end ulykke. Vulkaner bringer andet end død, skræk og ødelæggelse med sig. På Island udnytter man faktisk den store varme mængde fra jordens indre til at opvarme alle husene og til at producere en stor del af landets elektricitetsforsyning. Varme er endda så billig, at man lægger varme i byens fortorv og parkeringspladser, så de altid er isfri. På trods af, at vulkaner er så farlige, så bosætter folk sig mange steder tæt på dem. Det er fordi, at vulkaner er så utrolig frugtbare. Mange steder skal man ikke ret mange meter ned, før jordtemperaturen er oppe over 100 grader. Derfor bliver det nedsivende regnvand opvarmet. Ved at bore ned til de steder, hvor jordvandet samler sig i underjordiske søer, kan man få skoldhedt vand op. I 1000 til 1500 meters dybde kan vandet have en temperatur på næsten 300 grader. Det er det store tryk i dybden, der forhindrer, at vandet koger dernede. Uden for bevægelseszonen er jordvarmen ikke så høj. Her bliver jordvandets temperatur under 100 grader. Faktisk ville det være en katastrofe på jorden, hvis vulkanerne uddøde. En af de islandske søer, som I kan se her, har dannet sig til en sø. Vi ses, små englebasser. Nu skal jeg ud på det lille hus og lave blobbeløppe. Jeg siger, at nu vil jeg fortælle. Nu vil jeg fortælle om, hvor Island ligger. Island ligger på Atlanterhavsryggen, som er en... Ej, Joanna, lad nu være!
Og så tænker jeg, okay, det kan jeg godt. Jeg tror bare ikke, det er mig, der skal filme det. Hej venner. Hej, det er godt. For det har jeg fandme i mig. Nå, vi går i Nu vil jeg fortælle dig. Han har sagt, at jeg var ikke